Men velkommen til Projekt Victor. Det er vores fantastiske grund her. Der kan I komme ind og se, hvor børnehjemmet det kommer til at skal ligge. Så tager vi lige en rundvisning, så kan I se, hvor stor grunden den egentlig er. Den er jo 6.500 kvadratmeter, og I kan se, der er bambushegn hele vejen rundt, som indhegner vores grund nu. Vi har fået en ingeniør til at lave tegningerne til de forskellige bygninger, vi skal have rundt omkring på grunden. Så I kan lige prøve at se tegningerne til det forslag, han har lavet. Som I kan se her, det var den vej, I så lige før, med indgangen til grunden herover. Der kommer til at være et vagthus herinde til at tage imod gæster og til at sørge for, at det kun er børnene, der skal være der, som kommer ind. Og der kommer så til at være en betonmur, altså et hegn, rundt omkring hele grunden her. Der er kun bambushegn indtil videre, men der skal vi så som det første projekt have lavet betonmuren. Når man så kommer lige indenfor, så er der så selvfølgelig parkeringsplads, og så er vores kontorbygning, administrationsbygning, den er lige indenfor. Ved siden af den, der ligger så en toiletbygning, som alle kan bruge. Der er både til drenge og til piger, og der er også noget bruseværk, kommer der til at være. Ved siden af den, så kommer der til at være et værksted, hvor børnene så kan lave kreative ting. Og den sidste herinde, det bliver så et opmagasineringsrum til værktøj og til materialer, vi skal bruge. Som I kan se inde i midten, så har han lavet plads til legeplads, og der kunne vi så godt tænke os at have endnu mere plads til at lave legeplads, så børnene de kan lege. Børnene, der kommer til at være her, de bliver jo i alderen fra 4 år til 12 år. Det er dem, der skal være inde på det her område. Og vi har et mål, der hedder maksimum kapacitet på 50 børn i alt, når vi er fuldt op at køre. En central bygning herinde på grunden, det er køkkenet, eller kantinen kan man kalde det, og der spiser vi så alle sammen vores fælles måltider. Om bagved den lange bygning her, det bliver en skolebygning, fordi vi vil lave vores egen skole, hvor der ikke er så mange elever i hver klasse, så de får en lidt bedre undervisning. Garage er der her, og børnene kommer så til at bo i sådan nogle lange rækkehuse, hvor de så er inddelt i lejligheder, og i hver enhed, der bor der så 5 børn sammen med en plejeforældre. Altså en, der bor sammen med børnene 24 timer i døgnet og hjælper dem med at komme i bad og få tøj på, og de får noget at spise, og de har det godt. Længst nede bagved kommer så til at være vaskeområde, og så har vi så vores vandboring, vores vandtårn, som så leder vand ud til hele grunden herude. Som I kan se, så bliver der også lidt plads til overs hernede til udvidelse, eller til en ekstra legeplads, eller hvad vi nu kunne finde på at lave senere hen. Men vi er nødt til at tage bygningerne sådan skridt for skridt, i takt med, at vi får donationer ind. Det første projekt, som sagt, det er betonmuren her rundt om, og så skal vi have fyldt noget jord og grus på og have det jævnet ud, inden at vi kan begynde at så bygge de enkelte bygninger.
Der er selvfølgelig en masse papirarbejde, der skal laves, når man laver et projekt som det her. Og der samarbejder vi så med, man kan kalde det børneforsorgen hernede i Filippinerne. Og det er så dem, som henviser de forældreløse børn til os, sådan at vi er sikre på, at de rent faktisk er forældreløse. Og der adopterer vi simpelthen børnene, og der hjælper de os så. Og vi har præsenteret projektet for dem, og de er helt med på det, og de sidder egentlig bare og venter og siger, at så snart vi er klar, så er de også klar til at hjælpe os med det. Et projekt som det her, det bærer jo ikke sig selv, så vi beder jo selvfølgelig alle om at støtte os, give en donation, komme med gode idéer til, hvordan vi kan få bygget det her projekt op. Så I kan læse mere på hjemmesiden, www.projektvictor.dk og projektvictor.com. Der er 2 hjemmesider, som også lige er blevet opdateret nu. Tak fordi I kiggede med. Ha' en god dag.